Så skal vi køre traktor. Jeg har forsøgt at stille videokameraet. Bare sådan, så man kan se lidt, men det står altså ikke særlig godt. Og jeg skal selvfølgelig have sådan en rigtig god videooptag en gang. Ja, det er sådan lidt skævt billede her. Men man kan da se lidt på skærmen her. Og jeg har simpelthen ændret det her safe game Olsen Farm. Og jeg har spillet 5 timer. Så ja, jeg har sådan lige stoppet nu, der har jeg lavet dag video, at jeg stopper og pause med at lave de der personlige vlog videoer om min dagligdag og liv, da det giver forskellige problemer. Ja, det vil jeg godt have fortsat, og det bliver sådan mærkeligt at stoppe med det, når man er gået hver dag næsten 4 år. Men man kan jo sagtens sidde og snakke, når man optager sådan noget farming og noget. Man kan da godt fortælle, hvordan man har det alt muligt. Men lige nu i dag er det stadig mandag. Den, jeg ved ikke, hvad dato er. Ja, det er den dag, videoen kommer ud, den 24. Men der er som sagt ikke sket noget nyt. Da det ikke er mere end en time siden, jeg har besluttet. Ja, men nu skal vi... men det er noget at så markerne og alt det der. Og det her er kun dag nummer 2 i spillet. Og markerne er ikke modne endnu, så jeg ved ikke sådan lige helt, hvad jeg skal lave nu. Så vi har 2 marker med hvede her. Jeg har kun de 3 marker, men de har altså fået en masse. Ved du ikke, prøve at sprøjte igen. Det ved jeg ikke, men de er sådan lige på final stage. Jeg tror lige, der er en stage mere. De er på næsten færdig stage til høstning. Men de har da i hvert fald fået 2 gange. Men det er i settings, jeg har... Jeg kører altså på normal tid. Det bliver altså for forvirrende, hvis jeg... med tid plantet grow. Jeg kører altså på normal plantet grow, men jeg har taget plant widen off. Det bliver altså for forvirrende, hvis jeg speeder op og ned og tiden op. Jeg kører altså med den der 5x tid. Og kører med normalt. Det bliver så forvirrende. Så må jeg altså bare lave noget andet. Ja, det er ved at være morgen nu. Jeg har ikke kørt rundt på mappen nu, men jeg har også kørt rundt og kigge. Så... Men jeg tror ikke, jeg kan gøde mere. Nej. Jeg har jo lige gået, og så med det her granola. Og det her er 2 hvede. Jeg ved ikke, hvad bælge, om det er byg, det må det jo næsten være. Ja, jeg har også sagt lige prøvet det her, og så har jeg, det ved jeg ikke, kørt en tur. Jeg ved ikke, hvor vi skal hen. Vi kan se, hvordan det her kort koster. Nej, jeg kan se på kortet, hvad... hvis jeg engang skal have en ny mark, det vil det være oplagt at tage en mark som den her mark 19. Lige tjek, hvad den koster.
skyde. Det må være mark 19 her. Ja, det er som om der er også en vej rundt høn. Jeg kan bare ikke lige se den nu, for det der er mørkt. Men vi kan lige se, hvad den koster. Nogle missioner, det er ja, 47.000, det er ikke sådan overdrevet meget, så det kunne man da godt lige sådan spare op til. Viser sådan en vej rundt, men der er altså ikke nogen sti her. Så det er altså forkert. Der viser en jernbane, og så viser den, der er en vej rundt her, men der er altså ikke nogen vej her. Der er jernbanen, så det passer overhovedet ikke. Men det er mark 19 til 46. Markerne her, det må også være sådan en til 50.000 hernede. Ja, 47.000, og den koster nok en 50.000, den der. Tryk på R, der sker ikke rigtig noget. Så 4.000. Ja, det ved jeg da ikke. Det kunne da godt. Jeg er ikke sådan lige, spiller ikke mega lang tid i dag, jeg er ikke sådan super mere. Bare lige, også fordi jeg har uploadet noget video, jeg stopper. Jeg har lavet de der vlog, så jeg skal ikke lige uploade 15 nye. Lige oveni der, det var simpelthen lige bare for at lave lidt nu. Men nu skal jeg X, unfold. Ja, jeg tror bare, han skal have en bil. Lover den. Og skal den køre nu? Min videokamera dækker selvfølgelig med view. Lidt. Nå, det er fordi jeg kørte ud. Men vi laver der lige 5.000 her. Hvorfor ikke?
kan åbenbart ikke køre for langt ud lige snart, man kører ud her. Så tæller den faktisk ned. Ja, det blev lidt rodet, fordi jeg startede midt på marken. Nu kører lige ind her, og så tager jeg den anden bane der til højre. Og gør det færdigt. Men når videoen er op på cirka 48 minutter, så er det to dele video. Så mere tror jeg ikke, at jeg skal også se noget Netflix. Jamen det kan man da sagtens optage noget game video, så kan man da godt lige fortælle lidt. Hvordan man har det selv, det er det samme, hvis man sidder og livestreamer. Kan man jo også fortælle lidt om en egen dagligdag, hvad man lige har lavet. Kan man da sagtens. Men de der personlige vlog-videoer, hvor jeg render rundt og optager, det stopper jeg altså lige med at lave lige nu. Det giver mig problemer. Af forskellige slags. Det her camcorder, det dækker mit view lidt, så jeg vil hellere overlappe lidt her. Ja, det er faktisk skal så tæt på her. Men der skulle være rigtig tid i overskud. Jamen det er også fint nok, jeg bare laver lidt penge nu på missioner, for det kan jeg altid bruge. Men tiden der går desværre ikke, min marke bruger ikke samtidig. Desværre. Så man kan ikke bare lige lave nogle penge her mens og vente på markerne på. Det kan man ikke desværre. Og jeg tror vi kan høste den anden der. Men jeg tror ikke, der er sådan uendelig, man kan tage de her missioner, man kan, der er kun vis. Og når jeg nu har sået her, så er det ikke sikkert, at jeg kan lave mere. Så kan jeg sprøjte. Det ved jeg ikke, det finder jeg ud af. Men jeg kan sikkert lave en sprøjtemission her. Men lige nu, det gælder bare at få nogle penge i kassen. Og ja, jeg vil ikke lige åbne Escape nu, fordi jeg kører selv nu her. Jeg mener, jeg skylder 60.000 væk. Så jeg kan selvfølgelig også bare få det lån væk. Eller ned. Jeg skal selvfølgelig have det lån helt væk i spillet, så jeg ikke skal betale afdrag og renter. Fordi jeg kommer, når man sidder og spiller, og så bliver man lige pludselig optaget af lige pludselig at lave noget køer og dyr eller fælde træ og sådan noget. Rigtig lang tid, man ikke sådan tjener penge på. Ja, fordi man bare gør det for sjov, skyld og hygge. Nej, men skal have en større altså 10 trailer. Og jeg skal have også den jeg har, kan holde 8.000. Der er en, der kan holde 15.000. Som nok også stadig kan bruges til at tømme ved mig tasken. Jeg tror, vi skal have den. Men jeg skal lige også have over cirka 20.000 til
rådighed. Du skal ikke bare købe, så jeg har 5.000. Men det kunne jeg køre ned og købe den der 10 trailer. Så det, når jeg har høstet, skal jeg selvfølgelig ud sælge. Altså jeg skal faktisk bruge den, når jeg har høstet. Og jeg har den der plov, jeg købte til par 20. Den der plov. Der er 3 meter bred. Jamen, jeg ved ikke, om man skal kultivere marken, efter man har pløjet marken, eller man skal så direkte. Det ved jeg ikke. Marker er ikke så store, så de kan godt lige få en omgang med kultivatoren. Det er vist heller ikke hver gang mange pløjes, det er sådan en gang imellem. Og man kan vist få sådan en kultivator, som sår samtidig. Men simpelthen man kører over marken en gang. Det er jo lidt hurtigt. Tilbage her. Så jeg tror lige, det ved jeg ikke, om vi lige kan sprøjte den her, det kan vi sikkert godt. Ja, fertilizing. Lad os prøve det. Bare turn on. Vi skal ikke lower eller noget som helst. Ja. Ja, den kører bare der. Gyllespreder. Ja, jeg kan ikke se så meget, fordi der er sådan lidt lys i lejlighed, og der er mørkt på skærmen. Jeg ved så ikke, om der så er gået nogle dage, og man så kan tage en ny, og det vokser op, og man kan få en ny motion til at høste. Det ved jeg ikke. Det er et cheap trailer til 15.000 liter, koster vist 30.
prøve at køre ned og købe den. Det er ikke super nødvendigt. Jeg har den trailer, fordi jeg kan sagtens køre ned og sælge det korn. Den anden der. Så du skal også bare købe en mark til 47. Ja, det var den der mark 19, og så de her to marker. Hermed kan man købe. Jamen, så er der lidt mere at lave, hvis man havde 5-6 marker her. Så der er ikke så mange penge, men det tog heller ikke så lang tid. 42.000. Det mener du, tror jeg ikke man kan mere. Nej, ingen missioner. Ja, okay, den koster så 78.000. Og så 140. Ja. Skal vi lige høste også og lige tjene nogle penge. Jeg tror faktisk der er noget majs eller et eller andet der. Jamen, unfold the header.